Vi er taget på besøg i Helligåndskirken midt i København, hvor vi nyder Lucia-pigernes smukke sang. Det er 6. og 7. klasses piger fra Sankt Anne skole, der synger for os her. Og det gør skoleelever og ja, drenge og piger i hele Danmark jo tusindvis af Lucia-optog i de her dage. Men sjovt er det jo ikke en speciel dansk tradition. Vi fejrede Lucia før reformationen, men så skal vi helt frem til krigstiden, altså 2. verdenskrig, før vi stjal det her optogstradition igen fra svenskerne. Men det er altså ikke noget, der generer pigerne. De elsker at gå i Lucia-optog.